Hjælp, hjælp! Jeg kommer nu! Kom, kom, tak, mamma, tak. Hvad kommer? Ah, det gjorde ondt, jeg slog mig. Skat, lad mig hjælpe dig. Ja, jeg tager hende, jeg tager hende. Okay. Er du okay? Håben er okay. Ja, ja, okay. Tak, huskat. Ja, tak. Er du okay? Pas på, pas på. Klar den. Pas på. Der er en heks, der er en heks. En heks. Nu tager jeg dig. Nej, jeg får dig. Nej, jeg får dig. Expelliarmus!